Vi er faret vild. Hvorfor spurgte du ikke om vej? Altså, jeg... Jeg mener, hvor er vi? Ja, det... jeg aner ikke, hvor vi er. Wow. Det er den hemmelige landsby. Hvor er det bare sejt. Jeg vil ikke røre det der, hvis jeg var dig. Nu hvor du har sagt det, har jeg helt vildt lyst til at røre det. Hey, følg i mig. Følg i mig. venner? Hvem i alverden er de der? Åh, brillesmønt! Smølferne, den hemmelige landsby. Tror du, du kender deres verden? Så tager du fejl. Kommer i biografen 2017.